Forrige fredag nedlagde lærerne arbejdet på Ishøj skoler. Vi besøgte her til morgen Vibeholmskolen, hvor eleverne i de ældste klasser blev orienteret om arbejdsnedlæggelsen og kommunens budget for år 2000. Ja, jeg har kaldt jer herned i festsalen, fordi Fælleselevrådet har været på besøg oppe på rådhuset. Forrige mandag nedlagde lærerne på Gildbroskolen arbejdet. Derefter var der elever over på Gildbroskolen, som tog initiativ til at samle elevrepræsentanter fra alle Ishøj skoler til et fællesmøde, og på det møde blev man enige om, at man ville gå op på rådhuset, man ville gå op og snakke med kommunaldirektør Ole Olsen om, hvad det var, der foregik. Man har så haft en samtale med Ole Olsen, og i den samtale blev det aftalt, at man på alle skolerne skulle samle eleverne fra 7. til 9. klasse og give dem en orientering om, hvad det nu var, der foregik rundt omkring på skolerne. Som I ved, så skete der det, at lærerne her på stedet og i øvrigt på de andre skoler nedlagde arbejdet forrige fredag. Baggrunden var, at der var udtalelser om, at alle lærere skulle arbejde 2 til 3 timer mere med undervisning i det næste skoleår. Baggrunden for alt dette her, det er kommunens budget. De penge, man har at holde kommune for. Det budget, der skal være gældende fra år 2000, det man startede på allerede lige efter nytår i 1999, altså i dette år her. Der sker det oppe på rådhuset, at man starter med at fremskrive 1998-budgettet. Det vil sige, man får nogle oplysninger fra Kommunernes Landsforening om, hvor meget budgettet nok skal være større i det næstfølgende år, altså hvor stor prisstigning der vil blive på forskellige områder. Så starter man en proces, hvor man fremskriver budgettet. Samtidig fremkommer de politiske partier, som sidder i byrådet, så fremkommer de med ønsker om ting, der skal optages i det nye budget. Og når man så når hen omkring 1. august, så har man et første udkast til næste års budget. Som regel er det sådan, at det budget, det er alt for højt i forhold til de penge, politikerne regner med, at man får ind i skattekroner. Og så kan politikerne vælge, om de vil sætte skatten op, eller de vil forsøge at lave besparelser. Man skal jo have indtægterne til at svare til udgifterne. Når man nu har et budget, som indeholder udgifter til mange, mange millioner mere, end man regner med at få ind i skattekroner, så siger man altid til de forskellige afdelinger på rådhuset, de forskellige forvaltningsgrene, at man skal lave besparelser. Altså man skal finde ud af, hvor kan der spares, sådan så udgifterne kommer til at svare til indtægterne. Og på skoleområdet er der så i dette år sket det, at lærerne i april måned fik en ny overenskomst. De arbejdsregler, altså den overenskomst, som lærerne arbejder efter i dette skoleår, betyder, at for hver undervisningstime lærerne har, så får de også en forberedelsestime. Og kort fortalt er det så sådan, at den nye overenskomst giver lærerne mindre forberedelsestid, end de har i den overenskomst, de arbejder efter nu. Så skal man efterfølgende forhandle både kommunalt og lokalt på skolen om, hvordan den tid, lærerne nu har mindre til forberedelse, hvordan den skal bruges.
politikerne i deres spareforslag, der meldte de ud, jamen vi kan jo bruge den tid, lærerne nu får. Den kan vi bruge til, at de underviser noget mere. Hver lærer kan godt læse 2-3 timer mere om ugen. Det var noget af det, lærerne var utilfredse med. Som jeg sagde indledningsvis, så er det sådan, at hele vejen rundt i alle forvaltninger, der har man siddet og lavet besparelsesforslag i den op. Men som sagt, det hele det handler om budgettet. Det handler om, når lærerne nedlægger arbejdet, så handler det umiddelbart om, at lærerne jo altså i første omgang fik et udspil, som sagde 2-3 timer mere om ugen. Hvor det ender, det ved vi ikke. Lige her og nu har jeg nogle tal fra Rådhuset, som siger, at det kunne ende med at blive 1,3 time i gennemsnit per lærer om ugen. Men om det ender der, det ved jeg ikke.